Ja, jeg skal forklare om immunforsvaret. Og jeg vil starte med det ydre forsvar, fordi det ligesom er det første, man møder, og så kommer det indre og det specifikke. Det ydre forsvar er sådan den første forsvarslinje, som stopper mikroorganismer i at trænge ind i kroppen. Og et eksempel på det ydre forsvar kan være hud og slimhinder og øjne. Ja, lige og skift. Sådan der. Det uspecifikke forsvar, det består af forskellige celler og molekyler, som vil forsøge at bekæmpe de mikroorganismer, der er trængt ind i kroppen. Og som man kan se på figuren her, så er der først en stamcelle, men så sker der sådan asymmetrisk celledeling, hvor ligesom stamcellen deler sig i to forskellige celler. Og den ene gren, den fører til granulocytter, og den anden fører til mastceller, som så senere bliver til en monocyt. Ja. Og monocytterne, de udvikler sig så senere til en dendritisk celle og en makrofag, og en makrofag er også kendt som en ædecelle. Ja. Og over i den anden gren, så bliver granulocytter, den fører ligesom til sådan mere specialiserede celler inden for granulocytter, som er den neutrofile og den basofile og den eosinofile. Ja, og de er alle sammen hernede leukocytter, som også er de hvide blodlegemer. Ja. Og i det specifikke forsvar er der ligesom sådan to hovedaktører, som er en B-lymfocyt og en T-lymfocyt, også kaldet B-celler og T-celler. Og begge celletyper dannes ud fra sådan den samme stamcelle i knoglemarven. Og herfra så cirkulerer B-cellerne ud i lymfesystemet, hvor de videreudvikles her i lymfeknuderne og kan blive til plasmaceller, som sådan producerer de specifikke antistoffer. Og T-cellerne færdigmodnes i det, der hedder thymus, som er et lille organ lige under brystbenet. Og her udvikles T-cellerne sig enten til T-hjælpeceller med CD4-receptorer, eller her er en hjælpecelle for eksempel, eller til T-dræbercelle, som er hernede, og der er CD8-receptorer, som er nødvendige ligesom for deres funktion. Og alle de her celler, de arbejder tæt sammen om at nedkæmpe infektioner i kroppen. Og den, der styrer det hele det her forsvar, er T-hjælpecellerne, som stimulerer nogle udvalgte B-celler til at producere specifikke antistoffer, sådan rettet mod det fremmede, der kan være kommet ind. Og to andre centrale aktører, eller hvad man kan sige, det er en dendritcelle og en makrofag. Og en makrofag er også kendt som en ædecelle. De er lidt en form for spider, eller hvad kan man sige, der informerer T-hjælpecellerne om, at der er en infektion i gang. Og så er det T-hjælpecellerne, der aktiverer, altså T-hjælpecellerne, som er dem der, de aktiverer så T-dræbercellerne, som har til opgave at slå ned på kroppens egne celler, hvis de for eksempel er inficeret med sådan noget som influenzavirus, og så som følge af det producerer endnu flere influenzavirus. Så en influenzavirus er faktisk et godt eksempel på, hvordan det specifikke forsvar arbejder i praksis, fordi at alle aktørerne er ligesom i spil. Både T-cellerne og B-cellerne kan også udvikle sig til hukommelsesceller, som man ligesom kan se her, en T-hukommelsescelle og en B-hukommelsescelle, som ligesom gør, at hvis man senere bliver inficeret med de samme mikroorganismer, vil de ofte reagere så hurtigt, at man ikke når at blive syg.
Og så vil jeg lige hurtigt forklare om MHC1, som man for eksempel kan se hernede. Det er sådan en vævstype, der sidder på kroppens egne celler, og de viser sådan de gener, der er inde i cellen, sådan udenpå, så man kan se, eller sådan, så vi kan kende vores egne celler fra de fremmede celler, så det ikke ligesom er vores egne celler, der bliver udskilt. Og MHC2 er her. Det er ligesom et protein, som sådan er på overfladen af antigener, som f.eks. makrofager og dendritiske celler og B-celler. Og MHC2 kan optage fremmede mikroorganismer, f.eks. bakterier eller dele af dem, og så er deres opgave at vise immunsystemet, at der er fremmede stoffer for at aktivere T-dræbercellerne, som er her. T-dræbercellerne. Og så de her T-celler starter så derefter et immunforsvar, der bekæmper infektionen eller fremmede partikler i kroppen. Ja. Så er der T-hjælpeceller, der aktiverer en B-celle, som jeg lige har snakket om. T-hjælpeceller aktiverer en B-celle til produktion af antistof, sådan med antigener fra en bakterie. Og bakterien bliver derefter nedbrudt af neutrofil granulocyt. De aktiverede B-hjælpeceller overtager kommandoen, og så de overtager den, og så udskiller de forskellige sådan cytokiner, især interleukin og interferon, der aktiverer B-cellerne. Men kun de få B-celler, som er i stand til ligesom at producere et antistof, som passer præcis på antigenet. Og sådan, de her celler stimulerer nu sådan, dele af sig og udvikler sig til plasmaceller, der producerer millioner af antistoffer. Og de antigenpræsenterede celler har også en sådan, aktiverende effekt på B-cellerne. Men det er sådan, T-hjælpecellerne, som er afgørende for, at de hurtigt deler sig og udvikler sig til plasmaceller, som man for eksempel kan se her. Antistofferne vil så hurtigt binde sig til antigener på overfladen af influenzavirus, for dem til at overfladen af influenzavirus får dem ligesom til at klumpe sammen. Eller det kan også være andre, men nu tager vi bare lige udgangspunkt i en influenzavirus. Og de får så fagocytter i nærheden til at reagere dem hernede. I det, at de ligesom opfatter de sådan påhæftede antistoffer som et kraftigt signal om, at der er noget, der ligesom sådan skal væk, altså det skal destrueres. Ja, det er ligesom sådan at T-hjælpecellerne aktiverer en B-celle. Ja. Så er der den her figur. Den her graf viser ligesom koncentrationen af antistoffer, altså IgG, i blodet efter 2 eksponeringer med sådan det samme antigen. Og det beskriver ligesom kroppens immunrespons, både den primære og det sekundære. Den primære respons, altså den første sådan, stimulering med antigenet, er når kroppen først udsættes for en antigen, altså dag 0, vil IgM-niveauet stige, altså den blå linje, da det er et antistof, der producerer hurtigt ved en ny infektion. Efterhånden vil IgG-niveauet, den røde linje, begynde at stige, og IgG giver et mere langsigtet og specifikt forsvar mod patogener. Koncentrationen af begge antistoffer falder gradvist efter infektionen er bekæmpet, og den sekundære respons, altså anden stimulering med samme antigen, det er når kroppen udsættes for sådan det samme antigen igen efter ca. 28 dage, så er immunforsvaret hurtigere og mere effektivt, og det her skyldes hukommelsesceller. IgG stiger meget hurtigere og når en højere koncentration end ved den primære eksponering, og det viser ligesom, at kroppens hukommelsesrespons, som giver en hurtig og sådan meget kraftig beskyttelse mod tidligere kendte infektioner. Ja, det var ligesom lidt det, jeg havde. Ja.